Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen langt om længe tilbage til endnu mere kongerne af Premier League. Så først og fremmest vil jeg bare lige hurtigt kort lige forklare, hvad der skete, hvorfor der ikke kom uploads og så videre. Det er så typisk, fordi der er altid de der sådan, ah, Krause han uploader aldrig, og så stopper han med at uploade, og han holder pause, bla bla bla. Jeg ved det godt, der er jokes og memes og whatever, men den her gang var det faktisk ikke engang det. Jeg lå syg i en halvanden uge. Jeg kunne ikke rejse mig op overhovedet. Jeg var ikke på computeren i en halvanden uge. Lavede ikke en skid. Spillede ikke noget som helst FIFA eller andet på computeren overhovedet. Jeg lå bare i min seng eller på sofaen bare så fjernsynet hele dagen. Jeg var ikke frisk nok til en skid. Jeg havde over 39 feber. Jeg havde influenza og alt muligt. Det hele det ramte mig på en gang så hårdt, og jeg havde det så skidt. Så derfor var der altså en halvanden uge, hvor der ikke skete en skid. Overhovedet. Og selvom jeg faktisk rigtig gerne vil, fordi nu har jeg faktisk startet den her serie Kongen af Premier League. Der er sygt mange af jer, der har taget rigtig godt imod den. Tusind tak for det forresten. Og så var jeg sådan lidt, altså så vil man jo gerne fortsætte med at uploade så mange videoer af den her serie som overhovedet muligt, når der er så mange, der faktisk nyder den. Og når jeg selv virkelig faktisk har set frem til at skulle starte den op igen. Så det er så typisk, at den ramte sådan lige midt i det hele. Men nu er vi altså tilbage med det her Kongen af Premier League. Jeg prøvede så også, det her det er også bare lige meget hurtigt ting, jeg lige vil forklare. Jeg ved godt, jeg bruger lang tid i videoerne på at forklare tingene i starten, men jeg optog faktisk nøglekampe i sidste uge. Problemet var så bare, at jeg har lige fået den nye Elgato, der skal sættes ind i computeren, den hedder HD 60 Pro. Virkelig, virkelig fed osv. Problemet var, at jeg havde optaget hele nøglekampe i sidste uge med den. Og så viste det sig så, da jeg så lagde klippet ind i Vegas Pro, som er det, jeg redigerer videoerne med, så crashed Vegas. Det kunne ikke tage den fil, som jeg havde optaget, fordi filen var for stor, eller whatever i hvert fald. Der var i hvert fald vanvittig kvalitet, virkelig god kvalitet. Jeg håber også, I kan se en forskel nu rent faktisk. Så det var sådan lidt typisk, at når jeg så endelig var blevet frisk og prøvede at optage en video, så var det, kunne jeg heller ikke engang redigere videoen. Så det havde jeg også problemer med, så det var også bare sådan til sidst, tænkte jeg, ved du hvad, fuck it, nu prøver vi. Så jeg prøvede at genstarte hele computeren for en ny, jeg fik nogle problemer med lyden også, og så videre. Og nu kører vi altså igen, og nu prøver vi at se, om Vegas kan tage den her fil. Hvis ikke, så bliver jeg nødt til at redigere den i Adobe Premiere Pro, hvilket jeg ikke helst vil slippe for. Men ja, nu ved I i hvert fald det. Det var det hele, der var ramt på én gang, og det var så heldigt, som det kan være. Men sådan er det. Vi skal altså i gang. Sorry, jeg har allerede brugt sådan 2 minutter på at forklare det her, men nu ved I det i hvert fald, så jeg ikke skal til at afslutte en hel info-video om, hvor jeg forklarer det, fordi what's the point i det et eller andet sted. Men vi har altså den første kamp her mod Real Madrid, som I kan se i semifinalen, den her International Cup-ting, som vi er blevet inviteret til. Og vi kan se, at vi går altså ind her. Vi har købt Aubameyang, og jeg ved ikke helt, hvordan holdopstillingen skal se ud. Jeg regner med, at vi bare stiller med stærkeste, bare for at se, at måske lige sætter Begovic ind på mål, fordi han kan lige så godt stå i det her kamp. Eller ved du hvad? Nej, ved du hvad? Jeg tror faktisk, jeg vil prøve den allerstærkeste holdopstilling, vi har, som altså er den her holdopstilling her. Med, med Aubameyang op foran, og så kører vi altså med Pedro Hazard, som de to bagved ham. Fabregas, Matic, Kante, midtbanen, og så har vi Azpilicueta, Cahill, David Luiz og Marcos Alonso i forsvaret, så har vi Courtois på mål. Vi prøver at køre professionelt kun den her kamp her, og ser, hvordan det går an. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Frispark til os her, Pedro. Vi prøver måske med en lille cheeky frisparkskombination her. Ligger den dybden til Pedro, kommer faktisk nogenlunde uden om forsvaret. Har vi en indover? Det har vi faktisk! Og det virker! Vores frisparkskombination virker. Azpilicueta gør det til 1-0. Jeg troede lige, at Emil Brandon der fantastisk glade er også der faktisk. Azpilicueta står helt fri inden foran. Og et lækkert lak af Pedro, og ja, rammer det ikke helt godt at spille Costa, men den går ind, og 1-0 til os allerede efter, hvad, 3 minutter spil. Frispark til Real Madrid her, Ronaldo skyder højst sandsynligt på mål, det gør han også. Fint forsøgt, men også fint holdt af Courtois. Og Aubameyang her, lille fin hæl, finder faktisk Pedro. Pedro kan faktisk bare løbe næsten helt frit igennem, står overfor Keylor Navas, og Pedro med mål og assist i den her kamp. Nu 2-0 til os, rigtig lækker lille hæl. Aubameyang laver der, og faktisk rigtig godt af Pedro, han sådan lige ryster Varane af Asser der, og 2-0 til os, godt sparket ind af Pedro også. Asensio med bolden her. Går ikke rigtig op til ham her, kommer faktisk udenom. Okay, han er lige ved at tage hele turen, Asensio der, men okay. Bliver fløjtet til, halvleg der, 2-0 til os, og vi sidder fuldstændig på den her kamp. Jeg tror ikke engang, jeg kan ikke huske, at Real har haft et skud på mål overhovedet. Det her måske lidt det der med Ronaldo frispark, men ellers, som I kan se her, vi har også åbenbart kun haft 2 afslutninger, men vi har altså, det er også der hele tiden ligger an til rent faktisk at komme ind med et angreb her, men fint nok.
Vi kan se, der var i hvert fald en spiller, der var træt allerede fra starten af. Det var Matic, og ham tror jeg også, vi skifter ud med det samme. Så der Chalobahin, han får lov at få lidt spilletid, så der Kansen ned som den centrale midtbane der i stedet for. Og ja, lad os prøve at sætte Moses ind i stedet for på højre bakken. Fordi han kommer højst sandsynligt ikke til at spille særlig meget for os. Det bliver primært at spille Quetta, der kommer til at spille derude. Men vi kan lige prøve at se, hvordan det går med Moses derude i hvert fald. Det er faktisk lidt heldigt, måske vi finder Aubameyang, det er stadig rigtig godt spillet. Aubameyang kan han score i sin debut, og han gør det til 3-0, lukker og slukker fuldstændig. Og der viser Aubameyang, hvorfor vi hentede ham. Lidt heldigt måske, vi får bolden igennem til ham, men den der pace der, altså. Og så, altså den afslutning, det kan jo ikke være bedre. Altså sætter forsvaret fuldstændig af, og der er jo ingen keeper nogensinde, der snupper den der 3-0 til os, lækkert lavet af Aubameyang. Og med det samme tænker jeg faktisk, at vi kan lige forlade de sidste udskiftninger. Vi har jo så mange, vi overhovedet må bruge, nu hvor det er den her cup her. Så vi skal bare sætte Ellers andre spillere ind. Lad os tage Musonda der. Sætter starter over på den anden kant måske. Og så tager Willian ind der i stedet for. To udskiftninger igen. Vi kan lige så godt egentlig bare bruge dem alle sammen. Og så Sumar ind i stedet for Gary Cahill her. Lad os gøre det sådan i hvert fald. Sådan der, fint spillet Alonso. Indlægget til Kante. Og den kommer lige ud. Fabregas med bolden. Skulle vi ikke bare prøve at skudde ud fra? Ja, okay. Fair nok. Så kan Real måske lige få en sidste chance også. Det er ikke offside på Gareth Bale, men Courtois iskoldt tager den bare op i hænderne. Og så slutter kampen altså også 3-0 til os. Det er fuldstændig sikker sejr. Og den, faktisk den chance, de havde lige til sidst med Gareth Bale, var den eneste store chance, de faktisk havde i hele kampen. Så fuldt fortjent. Vi vinder den her kamp. Ikke de fleste chancer i kampen, men jeg føler sådan egentlig, at vi godt kunne. Vi kunne egentlig bare kreere chancen, når det passede os mest af alt. Og vi holdt os reelt fuldstændig væk fra at få nogle chancer overhovedet. Det var på professionel, det der. Vi kan se, vi skal møde Juventus i finalen. Så igen, nu hvor det var så nemt professionel, så prøver vi igen at gå op på verdensklasse. Det kommer til at blive en kæmpe udfordring, men nonetheless. Vi kan se, at vi smider jo lidt transfertilbud af sted her i sidste episode. Vi først og fremmest se, at vi har fået 3,5 ekstra millioner her for at nå til finalen i den her Invitational Cup. Marco Asensio har faktisk accepteret vores kontrakttilbud. Det var en af de der offensive midtbanespillere, vi bød på. De Bruyne, siger de 100,5 millioner? Ja. Nej tak. Nej tak, siger jeg bare. Det kommer ikke til at ske. Jeg ved ikke, om vi kan prøve at byde lidt mindre, men det sker ikke. Det der med, hvad hedder han, Asensio, prøver jeg lige at vende lidt med, fordi som sagt, jeg vil gerne se, om der er andre, vi måske kan få lidt bedre spillere, men i hvert fald, han er altid en fin spiller, vi kan falde tilbage på, hvis det andet skud slår fejl. Vi prøver at simulere lidt mere her i hvert fald. Jeg ved faktisk ikke, om vi har flere, det har vi så, kan jeg se. Okay, så lad os tage dem en gang her. Thiago har også accepteret vores kontrakttilbud nu, så ham kan vi også, endnu en spiller, vi faktisk kan, også kan vælge, om hvem vi vil signe i hvert fald. Vi kan se, 170.000 løn skal han have, kun 140.000 for Marco Sanchez. Det er selvfølgelig en ting, man kunne overveje. Real Madrid siger 77,5 millioner for Gareth Bale. Det er mange penge. Selvfølgelig har vi smidt Willian med, men de vil op og have 70 millioner plus Willian for det. Og der siger jeg nej tak. Lad os prøve. Ved du, hvad vi egentlig kunne prøve? Vi kunne prøve bare at sige 75 millioner lige ud. Og så fjerne Willian, måske sige 85 millioner. Lad os prøve at gøre det sådan for Gareth Bale i stedet for. Så bruger vi alle vores millioner på ham i stedet for. Lad os se, om vi kan gøre det sådan i hvert fald. Manchester United har faktisk accepteret vores kontraktudbud, eller hvad hedder det, vores transferudbud på Martial. Willian, direkte byttehandel mellem Willian og Martial. Og Martial vil jeg personligt i hvert fald mene er meget bedre end Willian. Så det er i hvert fald en fin handel, hvis vi kunne få den sendt afsted også måske. Lad os give ham kontrakttilbuddet her. 4 år stjernespiller selvfølgelig. Fyr den afsted, se hvad han siger til det. Og så har vi også til sidst en transfer på Aina. Endnu en spiller, vi bare kan låne ud til Grimsby Town der. Stille og roligt med det i hvert fald. Så jeg ved ikke om, jeg er faktisk i tvivl om, hvor mange transfer-tilbud jeg lige sendt afsted i sidste episode. Men vi prøver bare at simulere videre. Og se om vi får endnu flere mails. Det får vi i hvert fald først og fremmest til at spille udlån selvfølgelig. Pressekonference, det gider ikke gå op i. Kontrakttilbud. Inaka Williams også accepteret vores kontrakttilbud nu faktisk. Jeg kan ikke huske, hvem det var, vi havde. Okay, det var Pedro, vi havde budt. Så det er Pedro for Inaka Williams. Og så har vi Willian for Martial.
Så de to vil jeg højst sandsynligt vælge at signe, men jeg vil først og fremmest se, om vi kan få Gareth Bale, fordi hvis vi får Gareth Bale, så nøjes jeg kun med at signe en af de her, Inaki Williams, eller hvad hedder han så? Martial. Så vi venter lige meget kort med at se på det i hvert fald. Vi har stadig Marcos Angel, der ligger, og den udløber nok snart. Jeg prøver lige at simulere en sidste dag indtil Juventus her, ser om der kommer endnu flere svar. Det gør der måske ikke. Det gør der ikke kun de her pressekonferencer endnu en gang. Jeg kan faktisk ikke, problemet er, at jeg ikke kan huske, om vi faktisk bød på andre end Asensio, hvad hedder det, og Thiago og De Bruyne. Men det kan vi i hvert fald lige se. Transferforhandlinger. Sendt. Her har vi ikke nogen i hvert fald. Vellykket, nej, faktisk længe modtagende. Så det er faktisk kun dem, vi har budt på. Så vi kunne faktisk godt sige, at det skulle nok være Asensio eller Thiago, vi signer. Okay, endnu en gang, jeg vil lige vente 100% med det. Lige nu var jeg faktisk bare lige ind i kampen mod Juventus her. Det er altså finalen i den her Invitational Cup. Jeg er ikke sikker på, hvor meget vi vinder, men det kunne være en fin lille præmiesum at få lagt oven i vores transferbudget. Men ja, egentlig, så synes jeg bare, at vi skal komme direkte i gang med kampen. Men jeg synes, at holdopstillingen stiller vi fuldstændig samme, som vi gjorde sidst, fordi det faktisk gik så godt. Altså, der var så mange spillere, der virkelig var stand-out for os. David Luiz var fantastisk nede i forsvaret. Altså, Kante er jo en god spiller, ved vi alle sammen normalt. Fabregas spillede faktisk overraskende godt på den der midtbane der også. Og så Pedro og Aubameyang havde et virkelig, virkelig godt samarbejde op foran os. Så jeg tænker faktisk, det bare det, vi kører med mod Juve her. Vi starter på verdensklasse, som I kan se i den her omgang her. Så lad os se, hvordan... Altså, nu kan vi i hvert fald sige, på professionel med vores bedste holdopstilling, intet problem overhovedet, men på verdensklasse bliver det sjovt at se, bliver det sjovt at teste i hvert fald, hvordan det kommer til at gå her. Det er faktisk godt spillet allerede. Pedro er afsted efter 6 minutter spil her. Kan vi komme ind til en chance? Måske stopper op Pedro med venstrebenet, fyrer afsted der, men fint nok taget på Funk. Det er ikke det bedste skud, Pedro fik fyret afsted. Jeg havde faktisk håbet på, at han kunne gøre lidt bedre med sit venstreben nu, hvor han har så godt et venstreben, men fint nok, vi viser tænder allerede fra starten af. Spiller den kort igen. Faktisk fint lagt det der. David Luiz med halen. Dom et forsøg. Jeg troede virkelig, den der var ved at gå ind. Og det havde de måske også. Fantastisk taget af Buffon. Hold da kæft, man. Med halen og det hele, David Luiz. Det må jeg skulle sige. Godt taklet det der, Alonso. Fint spillet også. Det er faktisk godt vundet. Rigtig vigtig vundet af Aubameyang, sender Hazard i dybden, dribler ind i banen der, Hazard, det er rigtig lækkert lavet, ind mod en mod Buffon, og lige i skudøjeblikket kommer Juventus forsvarsspiller ned i taklingen, så tæt på, vi gør det til 1-0, der er rigtig lækkert lavet af Hazard, fantastisk opspil også, og den der, det er eddermame godt blokeret af Juventus-spilleren. Prøv at lægge den ved forreste stolpe her til Matic. Kan ikke rigtig komme op. Pedro samler op ude ved kanten af feltet. Skulle man lige prøve at skudde herude fra. Ikke dårligt forsøgt af Pedro, men går langt forbi alligevel. Nej, så kommer de igennem. Juventus får de måske en sidste chance. Tæt på, de gør det til 1-0 der. Kan vi få den taklet? Og han... Og den dømmer straffespark der. Nej, dommer. Det kan han ikke mene. I 45... 20 minut. Ikke i nærheden af straffespark der, men jeg vidste, at man dømte det. Det er så typisk. Det er rigtig tænkt, at dømmer den der, fordi jeg takler bolden. Jeg går direkte ind og takler bolden. Ja, han bliver lagt ned, men det er jo fordi, at altså, der er en vis styrkeforskel. Det er så utroligt, og så kan vi komme bagud her før halvlejen. Du baller med straffesparket. Come on, Courtois. Og vi snupper den. Ja tak, come on, please. Holder den væk, og der bliver faktisk heller, og ja tak, retfærdigheden er der faktisk endnu. Vi snupper den der, der var ikke i skyggen af straffespark der. Og heldigvis formår Juventus heller ikke at gøre det til, og det vil også være så ufortjent, fordi det er os, der har haft alt spillet, os, der har været op omkring deres, målfelt hele tiden, hvilket I også kan se på de highlights, I har set indtil videre. Det er altid os, der har presset på. Juventus har ikke haft de største chancer, udover dem, vi så havde det. De havde lige skud der. Og så havde de straffesparket også. Det er faktisk altså en til to afslutninger på mål, som de har haft i hele kampen indtil videre, var i slutningen af anden halvleg eller første halvleg der. Men okay, vi får reddet den, heldigvis slipper for at komme helt ud der, hvor det bliver rigtig irriterende. Lad os sige det sådan i hvert fald. Men okay, vi kan se holdopstillingen her. Jeg ved ikke, om vi skal lave nogle ændringer, måske
En, der har været rigtig, rigtig skuffende i første halvleg i hvert fald, har været Hazard. Men vi har ikke rigtig andet at skyde med det. Viljana Musonda, den står til i hvert fald. Måske vi skulle prøve at sætte Musonda ind i stedet for Hazard. Lidt risky move, men jeg tror faktisk godt, det kan betale sig i anden halvleg her. Jeg ved, at så kommer rigtig godt ud til anden halvleg her. Spiller den fint rundt. Spiller Quetta, prøver at holde Alexander væk. Det gør han fint. Det er utrolig godt spillet. Hold da kæft, en aflevering, og så gør Juventus det til 1-0. Og det er faktisk det, der skete også. Var det Juventus, vi mødte i episode 2? Så tror jeg faktisk, det var, hvor det var på præcis samme måde. Lidt chancer her og der, og lige pludselig en aflevering, der splitter forsvaret fuldstændig ad. Det er jo en klasse afslutning, man kan ikke komme udenom det. Ufortjent, meget ufortjent. Men Juventus er kommet sygt godt ud til anden halvleg. Faktisk spillede den godt rundt der. Vi har ikke engang rørt bolden lige siden. De gav den op, og det der, det er jo bare, altså, selvom det er røvsygt, at vi lukker det mål ind der, så må man give dem godt spillet, godt mål. Så er det Musonda med bolden. Finder Alonso, det er faktisk fint spillet der. Hvem har vi med indover? Ligger Aubameyang derinde, det gør han faktisk. Aubameyang hætter den på stolpen, kom on, hvorfor er vi så uheldige i de her kampe her? Det er utroligt, alle de chancer, vi brænder der. Aubameyang nu på stolpen, også hold nu kæft, mand. Frisbak tæller os her. Skulle måske prøve den samme kombination, vi prøvede i sidste kamp. Se om det virker her. Pedro laver den samme igen. Hopper over bolden her. Ligger den i dybden til ham. Kommer faktisk igennem forsvaret, Pedro. Forslutning af sted. Og endnu en gang Buffon med en fin redning der. Vi kommer til så mange chancer, men gang på gang, så får vi bare ikke sparket bolden ind. Pedro prøver at sparke den ind over der. Og Kale! Gør det! Ja tak! Langt om længe virker det faktisk. Vi havde lige tre hjørnespark i træk der, og på den sidste formår vi altså her, Pedro, lægger den lige i panden på Cahill. Fuldstændig fantastisk, lagt ind over, og endnu en gang Buffon er for faktisk sin hånd på, men hovedstødet er for kraftfuldt, og fantastisk hit ind af Cahill. 1-1 står den nu. Vi er stadig med. Aubameyang, det er sidste chance nu, hvis vi skal nå noget, der bliver fløjtet af. Dammit. Bliver flot af til fuldtid der. Vi skal altså ud i en forlænget spilletid. Sikke en kamp, det her lige pludselig er blød. Og vi kan se Juventus endnu en gang. De har ikke haft en eneste afslutning i anden halvleg efter, siden første halvleg. Udover den eneste chance, de havde, som de så også selvfølgelig scoret på. Og det viser bare, hvor hårdt verdensklasse er. Okay, vi går direkte i straffesparkszonen. Okay, det vidste jeg faktisk ikke. Jeg sad og gemte alle mine udskiftninger til, hvis vi skulle i forlænget spilletid. Okay, så det skal faktisk afgøres på straffesparkskonkurrence i finalen her. Hvor spændende er det ikke lige? Aubameyang med det første spark her skal give os en god start. Aubameyang gør det sikkert 1-0 til os her på straffesparkskonkurrencen. Hernanes med det andet spark står over for Courtois. Slipper lidt i sit run-up. Gør det også sikkert. Fabregas her. Lidt i tvivl om, hvor vi sparker han måske. Til venstre. Fint sparket. Buffon bevæger sig ikke overhovedet. Spørgsmålet om han måske kunne have taget den, hvis han havde kastet sig. Pjanic med... Hold da kæft, et tøb, han tager, okay, over for Courtois, sparker den sikkert ind, op i hjørnet der. David Luiz kan sparke den her gang, prøv måske i midten, her, og Buffon bliver stående, fuck, han tager den, og de kan komme foran her. Juventus Mandzukic skal sparke, og vi kaster os, men til den rigtige side, men ikke godt nok her. Matic, det er så vigtigt, at vi får scoret på den her. Matic gør det sikkert, okay. Har stadig muligheden. Bonucci med sparket her. Han tager den også sikkert. De sidder alle sammen sikkert. Jeg er ikke i nærheden af at redde den nogensinde. Og hvis vi brænder det her straffespark her, så har vi altså desværre tabt. Aspilicueta står over for Buffon. Sparker den ind. Okay. Så langt så godt. Men vi skal altså tage Higuain's spark her. Han kan afgøre hele straffesparkskonkurrencen. Come on, Courtois. Please tag den her. Og Courtois snupper den. Courtois tager det sidste spark, og vi er altså i live endnu, men det er sudden death nu, og det kan altså blive utroligt svært. Pedro rigtig godt får den spark ind der. Buffon bliver stående, og presset er altså på Cuadrado nu. Står over for Courtois. Cuadrado med sparket, og Courtois kommer derud til den, men ikke hurtigt nok. Skal altså til det 6. spark, eller til det 7. spark her, tror jeg faktisk det er. Alonso sikkert sparket ind. Hold da kæft, mand. Det er spændende det her. Asamoah nu med sparket. Langt tilløb endnu en gang. Sparker til den.
Jeg kan ikke tage den der, desværre. Kanta skal over og sparke nu, og det er ikke en meget sikker skytte, men vi prøver alligevel. Og den der går ind. Det der var så utrolig heldigt. Buffon snupper faktisk bolden, men den går lige ind på stolten der. Utroligt heldigt for os, at den der går ind. Og det der. I'm out. Det er bare så klamt, han laver den der på os. Musonda skal tage sparket nu. Sparker den sikkert ind. Den der, den kan ikke komme over. Han lige lavede den der mod os. Det er eddermame køligt. Går altså til den 9. spark her. Alexandro med triple. Og Courtois snupper den. Og efter den 9. spark. Så vinder vi finalen. Og det her, det bliver... Wow, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vi havde alting imod os her. Vi var bagud, når det kommer tilbage på 1-1. Og i straffesparkskonkurrencen på det 5. spark formår vi altså at snuppe bolden. Kante utrolig heldigt sparker den ind på stolpen, selvom Courtois, eller hvad hedder det, Buffon faktisk tager den. Og efter 9 spark, så vinder vi altså straffesparkskonkurrencen her. Hold nu kæft, mand. Det var eddermame noget af en spændende kamp. Og sikke en afslutning til en turnering. Vi vinder den altså fuldt fortjent, vil jeg så også sige. Men, wow. Bow wow, det var eddermame en af de mest spændende kampe, jeg nogensinde har spillet, og det er altså meget passende for en finale her. Men vi får altså lov til at løfte trofæet, får en rigtig fin bonus, som her, hvor meget det er jeg ikke helt sikker på endnu, men det er altså os, der vinder trofæet. Så vi kan først og fremmest se her, vi vinder turneringen, og vi får altså 5 millioner oven i vores transferbudget. Det er faktisk ikke særlig dårligt, vi kan se Gareth Bale, Real Madrid, de vil have over 100 millioner for ham, det sker ikke. Så det kan vi lige godt sige nej tak til. Chalo var et bud på ham. Ja okay, jeg tænkte så, det var vores midtbanespiller. Det var vores højre bak. Ja, et års leje fra Stevenage. Selvfølgelig, I kan få lov til at låne ham her. Så vi kan se. Det vil altså sige, at vi får højst synligt ikke fat i Gareth Bale. I stedet for, hvor blev Martial egentlig? Nå, vi sendte et kontrakt til på et sted til ham. Var det ikke? Ja, han er ikke accepteret lige nu. Okay. Og Marco Asensio her. Og Thiago har vi altså også liggende endnu. Okay. Så det jeg lige gør, det er, at jeg vil lige hurtigt simulere. Bare lige et par få dage fra. Måske bare lige en enkelt dag. For at se, om der kommer noget nyt. Vi kan se, at Martial har altså vores kontraktbud. Det vil altså sige, at det vi gør, det er, vi signer først og fremmest Martial her. Direkte byttehandel for Willian. Faktisk et fint transfer, hvis jeg selv skal sige det. Jeg føler i hvert fald, det er den rigtige transfer at lave. Og så signer vi altså også samtidig. Jeg er lidt i tvivl om Inaki Williams endnu. Fordi vi har Pedro Hazard, og så har vi Musonda, og så også Martial, som vi lige har signet. Det er altså 4 stykker alligevel. Men måske Inaki Williams kunne vise sig at blive en god signing. Jeg har faktisk lige glemt, at det var en byttehandel med Pedro. Men ved I hvad? Pedro har faktisk også spillet godt for os. Men jeg tror vi tager Inaki Williams. 2 nye transfer til klubben her. Pedro, eller hvad hedder det, Inaki Williams og Martial signer vi altså her til klubben. 2 transfers, endnu 2 vilde transfers, hvis jeg skal sige det faktisk. Meget store transfers i hvert fald. Thiago og Marco Asensio står der altså nu mellem her, så der vil jeg altså spørge jer nu til næste episode. Vi kan lige hurtigt gå ind og tage et kig på truppen en gang. Lige nu er jeg faktisk næsten fuldstændig tilfreds med truppen. Hvis vi nu lige gør sådan her en gang, sætter... Hvor har vi ham henne? Inaki Williams har vi der. det her kommer til at være vores startopstilling fra nu af fremover. Så det jeg tænker nu. Ja, ved du hvad, det bliver det i hvert fald. Fordi så har vi en del at skyde med fra bænken af. Både Musonda og Martial, der både kan spille angriber og kant altså. Og Bamian og foran med Batshuayi på bænken. Og så det er faktisk fint. Det eneste jeg som sagt stadig lige har brug for, det er en god midtbanespiller til at skifte ind, i stedet for hvis en af de her tre her skulle blive skadet. Måske, jeg ved i hvert fald, vi har 2 defensive her, i Kante og Martins, fint nok med dem. Men Fabregas er faktisk vores eneste rigtig gode offensive midtbanespiller, som vi har i klubben. Måske kunne Martial gå ned og spille den rolle, men det er ikke helt sikkert i hvert fald. Så det jeg ville tænke, det var, at jeg ville i hvert fald ud og investere i en af i hvert fald dem, vi har liggende allerede i forhold, hvis vi lige går ind på vores indbakke her. Vi har allerede Thiago og Asensio liggende, som vi kan faktisk både signe begge to. Vi kan også bare signe en af dem, hvis vi har lyst. Det jeg i hvert fald vil spørge jer om til næste episode, det er, hvad gør vi?
skal vi signe Sancho, skal vi signe Thiago, eller skal vi måske prøve at se, om vi faktisk kan gå efter en helt tredje, fordi vi har altså 90 millioner og en hel masse i løn at gøre godt med, så vi kan sagtens signe en større spiller, hvis det endelig er. Så det i hvert fald bliver mit spørgsmål til næste episode. Skriv ned i kommentaren, og så vil jeg kigge på det i episode 4, når den engang kommer ud. Men udover det, så er der faktisk ikke rigtig andet at sige, end det var det for den her episode her. Det blev en meget lang episode, mest af alt fordi der var meget trend, meget transfersnak. Og så selvfølgelig også den her sindssyge finale mod Juventus. Så jeg er lidt ked af måske, jeg ved ikke, der er måske nogen, der godt kan lide, at det er en længere episode. Det er i hvert fald, så værsgo til jer i hvert fald, hvis I synes det. Men der er måske også nogen, der ikke synes, at det er så fedt. Så det kommer aldrig til at være sådan her fremover. Men selvfølgelig, når det er transfervindue, og når der er en straffesparkskonkurrence, som var så lang som den der også var, så er det klart, at det bliver lidt længere episode. Men jeg håber, I kan leve med det i hvert fald. Hvis I har nyt videoen, hvis I kunne tænke at se endnu mere af de her kongerne af Premier League, så husk selvfølgelig altid at smide et like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!